Hej med jer. Jeg har taget fire produkter med her på OPI, som er nogle af deres bestsellere. Og det forstår jeg godt, for de kan noget helt unikt hver især. Først og fremmest så har jeg vores lille Drip Dry. Et produkt, som er elsket blandt alle de professionelle behandlere, som eksisterer på de her negleklinikker, spaer, saloner med videre. Og det er et produkt, man bruger efter sin topcoat, når man skal have sin neglelak til at hærde. Her kommer man en enkelt dråbe ud på hver negl med den her lille fine pipet. Lige til en start er den flydende, men allerede inden for et minut, så er din lak altså hærdet. Så rigtig godt, når man gerne vil have kunderne sendt ud af døren, eller man bare selv gerne vil hurtigere afsted på farten. Den indeholder derudover også jojobaolie og E-vitamin, og det har jo en plejende og genoprettende effekt, så her der har vi sådan lidt to i et produkt. Virkelig anbefalesværdigt. Så har vi vores Rapid Dry Spray. En spray, som man kan bruge 45 sekunder efter, du har lagt din topcoat på, for at forkorte din tørretid på din neglelak. Så du tager hætten af her en gang, og så sprayer du i 20 cm afstand din lak til, og så vil du altså opleve, at din neglelak den tørrer meget hurtigere. Den er også super fantastisk til, når der er gået et par dage, og du måske oplever, at din lak den er blevet lidt trist og lidt mat i det. Så giver den lige et pift, og så opnår du altså de her flotte, velpolerede, glansfulde negle en gang til. Så sådan en rigtig god genopfrisker, man kan bruge i løbet af ens neglelaks levetid. Nå, de sidste to, jeg har taget med, det er vores neglelakfjerner. Der findes både en med acetone og en uden acetone. Neglelakfjerneren her med acetone, den fjerner din neglelak super nemt, hurtigt og effektivt, uden brug af alt for mange vatrondeller og uden at udtørre din negl. Har du udfordringer med lidt mere skrøbelige eller porøse negle eller mere tørre negle, så kan du vælge den acetonefri neglelakfjerner i stedet for. Den her den indeholder noget fugtgivende aloe vera, som netop går ind og giver noget mere pleje til neglen. Er du en af dem, der har gelé-negle på, så kan du faktisk også bruge den almindelige neglelakfjerner. Så det var sådan en lille ekstra tips og tricks. Jeg håber, I fik noget ud af det. I må have en dejlig dag. Hej!